Jeg hedder Stephanie Grundsøe. Jeg er 16 år gammel og kommer fra Danmark. Og jeg driver med skyting ved NTG Kongsvinger. Mine største opnåelser er 30 medaljer ved dansk mesterskab, ny dansk rekord og at have repræsenteret Danmark ved nordisk mesterskab lukket to gulv. Mit største forbillede er Stine Nielsen. Hun er kæmpeflink og har været til OL flere gange. Hun er min motivation, fordi at hun giver aldrig op, og det gør jeg heller ikke. Min heiagjeng er min mamma, fordi hun har offret rigtig meget for, at jeg kan lykkes. Mit store mål for fremtiden er at blive olympisk atlet og blive en af verdens bedste skyttere.